med, det er lokummerne, fordi de stinker af pis. De lavede de samme fliser, som vi så før, og der er blevet tisset ved siden, de har rendet i 30 år. Det er eddermame svært at vaske væk. Så lokummerne, det er det mest udskilte. Og udover at vi har fået aktiveret indtil videre, inden vi er gået i gang, en investering på ca. 8 millioner af den her lufthavn har vi fået i gang. Og vi er ikke startet endnu. Og mange penge, de vil gå til helt almindelig renovering. Men vi har fået spurgt mange penge ind på noget, der gør, at den faktisk kan bruges til meget andet end at flyve i nu, hvor den ikke bliver brugt ret tit til det. Al den stund, så har vi også 10 år til at undersøge, hvad kan man egentlig bruge en lufthavn til, så når vi endelig får bygget en ny, hvis det skulle ske, så kan vi lave en rigtig interessant en af sagt, fordi vi har undersøgt tingene. Det er sådan et ongoing laboratorium, hvor alle folk er involveret. Nå, så nu laver vi nogle lokummer, og vi kunne lige så godt involvere noget, der gjorde, at det var sjovt og spændende. Så de kunne se sådan der ud. Og sådan der. Kan I se for mig? Og sådan der. Jeg ved ikke, om det giver sådan en præstationsangst. Måske den der, den gør. Nå. Udover toiletter, så er den første del af indsamlingen, som ikke går til, at nu skal vi købe nye toiletter, den går til alt det, der gør det interessante, interaktive kunst, når det kommer derned, så er der ikke andet, der gør noget ved det, du kan bruge med fuglesværm i loftet, fordi en kunstner har lavet noget med nogle projekter og nogle sensorer og sådan nogle ting. Der gør det her sjovt, der gør det oplevelsesbetonet. Vi går sammen med Nordic Tales, for dem der kender dem som en fantastisk Aarhus-succes. De laver møbler og blandt andet lamper, og de fortalte i dag, de donerer for 150.000 kroner lamper i første omgang. Lamper nede i lufthavnen, de lyser ikke særlig godt op, og der er klemt og troldtægt og mørkt gulve, så det er ekstremt mørkt. Så der kommer nye gulve, lyse gulve, der kommer ny belysning, der kommer en ny glasfacade, så du får lys ind i de der grimme butikker, jeg så før, de blev læsset over et andet sted. Nå, nu fylder vi den op med noget ordentligt lys, som faktisk viser det. Hele ideen er også, hvad fanden er, at vi kan byde på den her region. Det må de godt opleve, når der er en lufthavn. En anden erfaring, det er også, at lufthavn tit ligner hinanden. Det er, når man fløjer rundt, når man er i Frankfurt, eller man er det ene eller andet sted. Det er samtidig, man kan købe, det er typisk nogenlunde de samme ting, man kan spise. Afhængig af størrelsen, så kan det være et varieret udbud, men det minder meget om hinanden. Det kunne være fedt at have den her super originale lufthavn. Den er lille bitte, den er nem at finde rundt i, og det kunne være knaldhamrende specielt, om ikke andet så sjov. Lad os få fyret den lufthavn i gang! Ja!